I denne her video vil jeg gerne sige noget om, hvordan det er, at vi bliver snydt af angsten til at indgå i det her angstforstærkende mønster, så angsten i stedet for at drive over og forsvinde af sig selv igen, bliver hængende og måske endda begynder at brede sig til flere og flere ting i dit liv. For at kunne få fat, så har angsten brug for én særlig ingrediens. Og det er et eller flere katastrofescenarier. Eller man kunne også godt kalde det skrækscenarier. Altså angst er jo en ekstrem ubehagelig følelse, som virkelig kan sætte reaktioner i gang i os. Men for overhovedet at få os til at reagere, så må angsten have fat i noget, som virkelig skræmmer os. Og det er altså her, at angsten bruger katastrofescenarier. Katastrofescenarier, de vil ofte tage udgangspunkt i nogle helt særlige episoder, som du har haft, og som var virkelig ubehagelige, hvor du måske følte, at du mistede kontrollen, og angsten tog over. Jeg kender jo selv angsten fra min egen krop, og måske er der nogen af jer, som ser med på den her video, som kender min historie. Men min hjerne, den husker meget tydeligt følelsen af de her panikanfald, jeg fik i Fakta. Altså det blev til et af mine katastrofescenarier. Hjernen sagde, det der Line, det skal aldrig ske igen. Altså, det skal vi for alt i verden undgå. Du skal flygte fra alt, hvad der minder om den situation. Og det er ikke kun situationen i sig selv, men også de kropslige fornemmelser eller angstsymptomer, der var til stede. Altså hjernen siger, det der skete der, det kan ske igen, og det vil du ikke risikere. Og nej, det vil du ikke. Så hver gang du mærker, at angsten ryger lidt op, så gør du, hvad angsten siger, fordi du bliver så skræmt. Og så er det altså, at du pludselig er fanget i det her angstforstærkende mønster. Og så sker der faktisk 2 ting mere, som gør, at angsten bider sig endnu mere fast. Og den ene er, at du kommer til at tro på det, angsten fortæller dig. Det er en ret snedig mekanisme, som er gemt i angsten. Altså det føles som om sandsynligheden for, at det her katastrofescenarie, det vil gentage sig, at den er kæmpestor. Altså det angsten siger, føles pludselig meget virkelig. Og angst kan altså finde på at sige hvad som helst. Den kan finde på at sige, at du skal ikke længere køre bil. Du skal ikke længere tale foran andre. Du skal ikke rødme. Du skal ikke gå ud i situationer, hvor du kan lave fejl. Du skal ikke handle ind. Du skal ikke køre med bus. Du skal ikke sidde og slappe af. Du skal måske holde dig i gang. Du skal ikke tage afsted. Altså angsten har ikke nogen nedre grænse. Og den kan altså virkelig invalidere livet. Den anden ting, som sker, det er, at du bliver bange for selve angstreaktionen. Altså du bliver det, der kaldes angst for angsten. Angst er jo en bølge af meget stærkt ubehag, og det kan vi altså blive rigtig bange for. Og når vi bliver angste for angsten, så forstærker det mønstret. Du bliver ekstremt vagtsom over for kropslige symptomer på angst, og du ryger ind i sådan et stærkt undgåelsesmønster i et forsøg på at få angsten væk, eller i et forsøg på at undgå angsten. Og så er du altså pludselig midt i sådan en indre kamp mod dine egne følelser og tanker. Altså bare du mærker snærten af angst, så tænker du, nej, nu sker det igen. Jeg må væk fra det. Og så begynder du altså at udvikle undgåelsesadfærd og sikkerhedsadfærd. Og så er du altså pludselig godt og grundigt fanget i det her angstforstærkende mønster. Og så skal der bare mindre og mindre til at trigge angsten. Fordi jo mere det her system kører, jo sværere er det for nervesystemet at regulere sig selv ned igen. Hvis du gerne vil lære at bryde fri af det her mønster, så vil jeg anbefale dig at hoppe med på mit online kursus Bryd fri af angst og panik. Kurset giver dig den allervigtigste nødhjælp til at bryde det angstforstærkende mønster. Det er det kursus, som jeg selv ville ønske, at jeg havde fået dengang jeg var ramt af angst.